Eller man har jo set den her video der. Vi har Peter her. Hej. Og vi har en kæreste, min dejlige kæreste, han er sover, fordi at vi havde en rigtig hyggelig aften i går, hvis man kigger på min Instagram. Hvor er det, hvor fuld er I lige nu? Ja, forholdsvis meget. Vi er bare kørende. Det er for seriens skyld. Hvornår kom videoen ud? Tæst onsdag. Nej, det gør den ikke engang. Den kommer ud senere. Fredag. Kom ud på fredag. Det kan også sige fredag. Folk skal glæde sig. Så langt ud, at den ikke kommer ud. Jeg ved ikke, om der stadig er der, men følg mig ind på min Instagram, hvis du der kommer nogle sjove ting op. Det var meget hyggeligt, meget underholdende aften i aften, eller i går. Så tænkte jeg, nu vil jeg lave pandekærse, pildok og min dejlige kæreste. Hvis I gerne vil vide, hvordan jeg laver pandekærse, så har jeg lavet video med det inde på playlisten. Sådan laver jeg det. Der er der er lidt forskelligt, og der er der faktisk også, hvordan jeg laver pandekærse. Så på der er en tit ud, jeg laver pandekærne, og så laver noget bacon, fordi bacon det er bare det bedste bacon. Og siv inden en pandekære, jeg siger der, det er mindblowing. Min dejlige kæreste stod op, og pandekærne er snart færdig. Vi er lige gerne med at bestille, hvad vi skal bruge hele ugen. Bacon er også klart og færdigt, så det bliver rigtig lækkert. Og Nemo skal have sin øremedicin. Der er sådan noget, der er sådan noget, like, at vi kan starte det at tage det i. Du har fået masser af food i dag. Og det regner helt vildt sindssygt udenfor, mand. Så hyggeligt. Så er der kanekær. Og lidt forskelligt. Det er så ikke meningen, at jeg... Ja, det råder bagved. Og jeg har lige været og tjekke noget på nettet, fordi at... Jeg har... Ja, jeg har fået den her børste i gave fra Rituals. Og så skulle jeg bare lige se, hvor meget den havde kostet. Og så skulle jeg også lige se, om det var rigtig hår, eller om det var... Fake hair, og det var fake hair, det var syntetisk hår, så det var meget godt, og så kostede 130 kroner. Og jeg er faktisk rigtig glad for den. Jeg har lige lagt noget makeup, nogle ting jeg har fået af Rituals, fordi jeg tænkte, jeg vil lige prøve det af og teste og se, hvad jeg synes om det. Jeg ved ikke, hvad jeg synes om øje makeup og ting lige nu. Jeg synes, det påførte fantastisk godt, og det var faktisk ret lækkert, så ingen klager der so far. Jeg overvejer lidt at lave nogle klem, eller lave flere, lave makeup video igen, fordi jeg er rigtig passioneret om makeup. Jeg ved ikke, om I har set den der, hvor jeg snakker om, at jeg har et overforbrug i forhold til makeup. Jeg køber rigtig meget makeup. Så jeg tænker, at jeg vil egentlig gerne lave nogle makeup videoer og sådan noget, fordi det er ikke, det er sådan, det er meget hyggeligt og sådan. Så jeg skulle lige prøve blender for Rituals og makeup tingene, og så den her, det er også for Rituals. En ting, jeg ved, jeg elsker for Rituals, det er deres læbestift. En ting, jeg hader med læbestift generelt, og det er ikke om Rituals, det er også MAC, og de andre, jeg har prøvet, det er, at ved, når du først tager spist noget, så er det bare sådan, du ikke ud over det hele. Den, jeg har på lige nu, det er sådan på Bordeaux, den hedder Burgundy. Den hedder Burgundy. Burgundy. Og jeg elsker farven. Og jeg har nogle forskellige Rituals, for jeg synes, det er nok dem. Altså nu har jeg også købt nogle fra MAC. Og jeg synes bare, at de er bare sådan, der er ikke, de er sådan borgmagtige. Det er min smukke kæreste, der bobler. Fordi det stormer udenfor og regnvejr udenfor. Og det er sådan, inden jeg begyndte at tage makeup på, så var han sådan, så spurgte jeg ham, skal vi gå i Spanien? Og så var han sådan lidt, piller, vi har kun et tårn tilbage piller, og hvis han skal åbne det nu, fordi det er nemlig lukket, så skal han minimum tage 10 ind, og det gad han ikke lige så meget. Så jeg var sådan, nok fint nok, så er der ikke noget, vi skal gøre i dag, og så kan jeg bare lige tage makeup på, fordi jeg skal ikke komme i Spanien. Fordi hvis I har set min sidste spa-video, så I don't like that, når det lugter, så er jeg sådan nødt til at bade bagefter. Og nu er jeg så det her på, så jeg kommer ikke derud. I kan se her min mave. Jeg ved ikke, om I kan se. Jo, I kan se. Når min belly, min mave, den er rimelig big. Og jeg synes, den begynder at strække rigtig meget, så derfor så kan jeg godt lide, når jeg lige kan hoppe i noget varmt vand. Jeg vil lige lave et shout-out, fordi nu sidder jeg lige og rappe i mave og den her. Fordi den her har min kæreste fået af IQ, så jeg ved ikke, om det er spændt, fordi det kommer så langt tilbage. Men min kæreste, han fik det af First Grade i sin kasse, og den her tog han med det samme, og jeg blev rigtig glad for den. Altså nu ved jeg ikke, om alle deres luftalier. Nej. Nu ved jeg så ikke, om alle deres hoodies er lavet med det her vildt lækre indeni. Det er sådan, okay, nu står jeg ravet på patter. Vi er klar. Men om det er det her vildt lækre her indeni, fordi at så er like det, fordi der er rigtig mange steder, hvis man går ned og køber sådan en hoodie eller sådan noget, så er det ro indeni, og det er ikke den samme blødhed. Og den har virkelig en blødhed.
Jeg kan ikke huske, jeg har en Karl Lagerfeld, og den er så lige, jeg tror 3.000 kroner eller sådan noget. Den er vildt blød ind i. Men i hvert fald shout out til First Grade, fordi at den her hoodie er i hvert fald rigtig lækker. Jeg har fået denne blomster. Den der potte der, den kan man købe på en webshop, bunke.dk. Jeg lavede også i min sidste video, der snakkede også lidt omkring min webshop, og ja, det er fordi, at altså, jeg har en webshop, og jeg siger det nok ikke nok, fordi at altså, mange videoer, der nævner jeg slet ikke, jeg har en webshop, men jeg tænkte, det vil jeg lige vise jer, fordi jeg skal lige ordne nogle ting i forhold til den her webshop i den her video. Tænkte jeg lige skulle gøre. Jeg har for eksempel fået dem her hjem. Nu har vi ikke været så gode til at vande den her, men jeg har forvandet blomster i dag. Yay til mig. Det er min mor. Det var min mor. Min er rigtig lød. Det er Philip, der lavede den her til mig. Og sødt. Det er min far. Det er min næs. Nå, hvad hedder det nu? Den her har jeg ikke fået på shoppen endnu. Og det er sådan en, der hænger med væggen. Det er sådan en flat one. Så jeg tænker, at jeg skulle egentlig have lagt den op, så den kommer ud, så man kan købe dem. Og det tænker jeg, vil gøre i dag. Så jeg har så inden, fordi vi har lidt planter. Vi har ikke så mange, som jeg gerne ville have haft. Kender I det? Så ja, jeg tænkte lige, nu har jeg, mens vi sidder og snakker om emnet, tænkte jeg lige, at jeg vil gå ind i min lære. Jeg viste jer sidste gang mit lære, og det var ikke særlig smukt. Min dejlige kæreste og en af vores gode venner, de har hjulpet mig, eller de har faktisk gjort for mig. De samlede nogle reoler for mig, som jeg snakker om i min sidste vlog. Jeg holder nogle gange udsalg, og hvis I ser den her dag, hvor den her kommer ud, så er der udsalg. Jeg ved, jeg kan ikke garantere, at hvis du ser den et halvt år efter, at der stadig er udsalg derinde. Men der er i hvert fald udsalg der. Jeg har fået de store hylder herop, der er blevet sorteret lidt bedre i det, så det ser mere ordentligt ud. Jeg har stadig mange ting, men jeg har fået mere plads, og jeg har fået nye ting. Så som I kan se, det er blevet meget pænere. Gulvet, det er blevet ryddet. Gevaldigt meget. Nu kan jeg se, hvad det egentlig er for noget med min webshop. Hvad er det for noget? Det er det. Det er ikke merch. Det er boligting. Bolighyggeting. Jeg sidder på webshop lige nu, fordi jeg skal have fundet billederne frem til de produkter, jeg skal have op på min shop. Jeg skal lige tjekke, om det er noget, jeg har inde i mit system, eller om jeg skal ud og have taget nogle nye billeder af det. So casually keep diving into concrete. So... keep losing sleep while driving in the backseat. What's left of me? Det var egentlig ikke rigtig det, jeg sådan havde lyst til som sådan. Det er det, vi har at gøre med i dag. Rigtig mange af jer har faktisk spurgt, hvorhen børneværelset skal være. Børneværelset skal være lige herinde. Vi har vores gæsteværelse her. Vi har Gekses kontor, mit kontor på enden og mit lær der. Vi tænker, at børneværelset skulle være sådan midt i det hele. Stuen er jo herinde, køkkenet er der, og vi sover altså derovre. Hun kommer til at ligge og sove hos os i starten om natten og sådan noget. Men når hun så bliver ældre, eller om dagen, når vi farer rundt og sådan noget der, og hun måske skal sove meget i starten, så kommer hun til at få hjemsværelset. Det her, det har været vores, hvad man siger, opbevaringsrum. Det er det stadigvæk. Men det her, det er vores kommende barneværelse. Vi har nogle ting, vi skal have med, og nogle ting, vi skal omlokalisere. Jeg har tænkt mig, at vi beholder det der bord. Så skal vi have en armestol eller andet her, fordi nogen så ligger herinde. I det her dejlige rum her, så og sover, så er det meget godt, at jeg lige kan komme hen og tage hende op, og så arme hende her, og så lægge hende ned igen. Så der kommer nok til at være en stol her, hvor jeg kan arme i, og så kan jeg lige have noget siden der, og så kan jeg koncentrere mig om hende. Og når hun bliver ældre, så har hun, hvad man siger, seng heroppe, fordi det er sådan hemsk, og det tror jeg kunne være vildt fedt at lave om, når hun kommer det tidspunkt, hun gerne vil lave sådan noget. Bagvæggen, den skal males, så jeg har været ude og købe en malerprøve, det er denne her. Og det er så svært at se, det er ikke farverne i bøtter. Og det er svært at se, når det ikke er på vægge. Det er svært at se, hvis man ikke kan det for amme og ophøre, men det prøver det. Og det er svært at se på de der farveprøver. Mal på en flade. Put det ind på det værelse, fordi det kommer sådan på lyset, der kommer ind på værelset og sådan noget. Prøv at male nogle billeder, eller mal på noget pap, eller mal på et eller andet. Så det kan få en idé om det. Så jeg tænker, at jeg vil male de her to, fordi at... hvis det ser pissehammer godt ud, og det er den farve, jeg tager, så skal de to males noget mere på. Og så skal det op på væggen, inden hendes værelse, for de ved ikke. Det er det bare for ligesom at få en idé omkring. Så i morgen, når det er lyst og højt på humøret, vil jeg sige. Når det er lyst og solen kommer ind i rummet, vil jeg lige tjekke det igennem for at sikre mig, at... farven ser godt ud der også.
Jeg vil lige lade dem stå tørre, så jeg kan tage fat i dem, men jeg synes, de er meget søde. En sød lyserød farve, jeg har ikke set så meget på grund af, at det er mørkt herinde. Min idé det er sådan lidt så, at jeg vil prøve, når det er tørt, og jeg har fundet ud af den farve, så vil jeg lave sådan forskellige mønstre og forskellige ting, som jeg tænker, det skulle være fedt på væggen. For det, jeg gerne vil have, det er, at vi har en baggrundsfarve, og så er det ligesom, kommer nogle, måske en sommerfugle, eller lave nogle fugle, der rører ind, eller noget grene, eller skyer, eller et eller andet i eller på væggen. Så i stedet for tapet, så er det noget, jeg har lavet, og sådan lidt mere personligt. Og så er der nogle af jer, der tænker, men, Maja. Du må jo ikke male, fordi at du er gravid. Jeg kommer ikke til at male selv. Der kommer nogen og hjælper mig med at male og gøre klar til det. Og jeg har også min dejlige kæreste, så jeg kommer ikke til at male selv. Men jeg vil rigtig gerne lave fuglene og du ved ikke, hvad det nu er. Vil jeg gerne være med til at lave sammen med hinanden. Og jeg har garanteret løbet hernede. Det der med, når man spiser. Og spiser ikke lige gik i spejlet. Og jeg tænker, at vi slutter videoen af. Beklager ikke ud, men det er simpelthen rummet herinde. Jeg har fået lagt den her ned. Så væggen kommer til at se sådan her ud. Med den der farve her, tænker jeg. Jeg tænker det på det, og så må jeg lige prøve at male på den på et tidspunkt. Det der, når man ikke lige kan finde sin initiativ, så må man selv lige holde kameraet. Det her det er et par dage efter, fordi at, ja, jeg har ikke haft så godt, jeg har fået min influenza-skud, og det har bare gjort, at jeg har bare ligget og været helt vildt dårlig. Så der kom nye ting ind på webshop. Super lækkert. Tjek den ud. Munkemund.dk. Reklame for mig selv. Og det hele der. Og han er mit hår sidder. Ser ud. Ja, jeg ser sgu ikke godt ud i dag, men det er også okay. Der er godt nok ikke høj sol derinde og sådan noget. Det er meget den lysstyrke, som der egentlig foregår inde i rummet derinde. Jeg kan godt lide farven, jeg synes den er meget sød, og jeg tror det bliver det. Nu vil jeg lige prøve på et tidspunkt at male lidt på den her over weekenden, tænker jeg. Og så forhåbentlig, så har ved jeg mere på mandag, om hvordan jeg gerne vil have, det skal se ud sådan helt præcis. Jeg har så mange du ved, ting, der er sådan to-do-ting, men det tager bare lidt ekstra tid for mig. Så yay. Så ja, jeg vil slutte af nu. Jeg håber, at I nød den her lille vlog, og så ses vi snart igen. I må passe på jer selv og hinanden, og husk at subscribe, like, og gå ind og tjekke min Instagram ud, hvis du råd. Og der features ham her rigtig, rigtig meget over tiden. Men det er fordi, at jeg ser simpelthen så klam ud, at jeg simpelthen ikke kan holde til at kigge på mig selv. Joke, rull nu. Men ja, vi ses. Ha' det godt. Hej hej.